Lorte, vi er kommet til tema 3, og I skal have resten af jeres demensundervisning. Det drejer sig om 7 lektioner, som vi mangler. Lektien til de lektioner, det har I sådan set allerede læst. Det er kapitel 19 og 20, og det er primært kapitel 20, altså om sygdomslæren, vi skal arbejde med nu. Og I kan med fordel bide det op i nogle bidder, fordi det er et lille smule tungt. På onsdag var det meningen, altså den første i fjerde var det meningen, vi skulle være i plejestuen. Det skal vi jo så af gode grunde ikke. Men jeg skal nok finde på noget andet spændende til jer, som jeg lægger ind her på elevshare. Men indtil videre, så kan I orientere jer i kapitel 20, og så hører I nærmere for mig med en plan. Hej hej, og god arbejdslyst.